Ja, det er mig. Jeg stadigvæk snakker dansk. Er det ikke utroligt? Jo, det er det faktisk. Jeg har været mange gange i Danmark, men jeg har ikke spillet i Danmark siden 1965. Og det er derfor, jeg vil gerne komme tilbage til Danmark. Det er spillet de 6 solo suites af Bach for cello på bassen. Jeg er nemlig den første bassist i verden, som har spillet de 6 solo suites af Bach på bassen. Det vil sige i den samme tonart, den samme oktave og også med de samme akkorder. Jeg har spillet dem i New York 2 gange, i Irland, i Toronto i Canada, Cochabamba, Bolivia, og jeg vil nemlig spille dem i Aarhus. Kan vi ikke se og samle os, alle dem, som var medlemmer af den jyske akademiske orkester fra 1964 og 65. Og her er sådan en koncert, hvor vi kan se lidt til hinanden. Det har jo næsten været 50 år. Så korte, ingenting var ved. Må jeg nu godt, når jeg er borte, jeg ønsker jeg sange og kærlighed. Bag mig er misbrugte dage, foran mig jeg ikke ved, som skal blive tilbage. Jeg ønsker jeg sange og kærlighed. Jeg rejser uden eskorte og uden bitterhed. Må jeg nu godt, når jeg er borte, jeg ønsker jeg sang